Den her video er til dig, som fejler et eller andet, enten fysisk eller psykisk, eller som føler dig bundet af et eller andet. Jeg vil rigtig, rigtig gerne bede for dig, og der er rigtig mange mennesker, der har behov for at blive bedt for. Inden jeg beder for dig, så vil jeg gerne bede dig om en enkelt ting. Og den ene ting, det er, prøv engang at forestille dig alle de mennesker, som du har haft med at gøre i dit liv. Stil dem op på en rigtig, rigtig lang række. Hvis du kigger på alle menneskene, er der så nogen af dem, hvor du vil tænke, den her person har jeg et eller andet imod? Eller hvis nu du var den sidste selv i rækken, hvordan ville du så have det med det? Kunne du godt gå hen og give dig selv et kram? Der er rigtig mange mennesker, der har nogle personer, de skal have gjort op med. Jeg vil virkelig, virkelig opfordre dig til at få gjort op nu. Fordi noget af det, der kan holde, noget af det, der virkelig kan holde på en sygdom eller på en åndelig magt ind over dig, det er utilgivelighed og bitterhed. Det læser vi også om i Bibelen, og derfor er det virkelig, virkelig vigtigt at få gjort op med. Så det vil sige, har du noget i dit liv, eller har du faktisk svært ved at tilgive dig selv, så er det nu, du skal gøre det. Så sæt videoen på pause. Tænk igennem, hvem det er, du skal have tilgivet. Om du er klar til at tilgive dig selv, eller om du er vred på Gud og egentlig har brug for tilgivelse i den forbindelse. Så læg det frem for Gud og bed om tilgivelse. Fordi som vi også beder i Fader vor, ligesom vi tilgiver andre, sådan tilgiver han os. Så har du nogen, så sæt lige videoen på pause nu, og så lige gennemgå, hvem det er. Og så kan du starte igen om lidt. Super. Jeg går ud fra, at nu har du kørt videoen videre, og nu vil jeg lige bede en bøn, som du kan gentage efter mig, for at få tilgivet de her personer. Og du skal huske, at tilgivelse, det er ikke det samme som at sige, det er okay, det de har gjort. Men tilgivelse, det er præcis det samme som at sige, jeg vil ikke have den bitterhed, der er inde i mig. Den skal have lov at binde mig. Og jeg vil ikke binde de personer mere. Så jeg sætter mig selv fri, og jeg sætter dem fri. Så det er det, det går ud på. Så prøv en gang at bede efter mig. Jesus, jeg ønsker bare at tilgive de personer, som jeg har i tanke nu. Jeg ønsker virkelig fra hjertet at tilgive dem en for en. Og i dit navn, Jesus, så klipper jeg et hvert åndeligt bånd til dem. Jeg frasiger al bitterhed over for dem. Og i Jesu navn, så tilgiver jeg mig selv. Jeg tilgiver mig selv for at have holdt mig selv til fange. Jeg tilgiver mig selv for alle de bebrejdelser, jeg har haft imod mig selv. Og jeg tilgiver mig selv for ikke at synes, at jeg ikke har været god nok. Hvis du var en af dem, der bad med her, så kunne du garanteret mærke, at der virkelig er sket noget nu. Du kan garanteret mærke, at du er blevet lettere. Men nu vil jeg bede helbredelse ind over dig. Prøv en gang at lægge din hånd der, hvor du har ondt. Og er det psykisk eller noget andet, så bare læg din hånd på hjertet, og så vil jeg bede for dig. Jesus, jeg takker dig bare for den person, som bare sidder og lytter til det her. Helligånd, tak fordi du kommer så stærkt ind over personen lige nu med din ånd. Helligånd, kom og fyld personen op med din fred. Og i Jesu Kristi mægtige navn, så takker jeg dig, fordi at du tog al sygdommen på korset. Og jeg befaler bare enhver smerte at gå lige nu i Jesu navn. Enhver muskelspænding, slip i Jesu Kristi navn. Enhver form for infektion og betændelse, gå i Jesu navn. Jeg befaler bare enhver syg celle at blive rask. Jeg forbander enhver sygdom ind over den her person. Jeg forbander enhver sygdom, og jeg bryder bare enhver sygdomsånd befaler dig, slip den her person nu i Jesu Kristi mægtige navn. Slip den her person i Jesu navn. Jesus, jeg takker dig for fuldstændig frihed og lægdom. Jeg befaler enhver hovedpine gå. Jeg befaler enhver hælespur gå. Jeg befaler at hvert knæ at blive genoprettet. Enhver iskærsnerve at blive sat fri. Jeg befaler nervebanerne i hele kroppen at blive sat fri i Jesu navn. Jeg taler bare fuldstændig genoprettelse af bugspytkirtlen, enhver diabetes, gå i Jesu Kristi navn.
Jesus, tak for fuldstændig frihed ind over den her persons liv. Og i Jesu Kristi navn, så bryder jeg lige nu enhver forbandelse ind over personen. Jeg bryder enhver forbandelse, der er blevet sagt, tænkt eller talt ind over personen. Og jeg sætter personen i fuldstændig frihed i Jesu navn. Jeg befaler enhver sygdomsånd at gå i Jesu navn. Og jeg befaler enhver uren ånd ind over den her person at slippe lige nu i Jesu Kristi mægtige navn. Enhver sygdomsånd, enhver uren ånd, slip i Jesu Kristi navn. Jeg proklamerer fuldstændig frihed ind over den her persons liv. Og Jesus, jeg takker dig for lægedom. Jeg bryder enhver psykisk diagnose. Jeg befaler enhver form for mania og depressivitet at gå. Enhver form for skizofreni. Jeg befaler enhver angst. Gå i Jesu Kristi navn. Slip den her person. Jeg bryder al angst og frygt. Og jeg taler frihed og nyt liv til den her person i Jesu navn. Far, tak fordi du bare fylder personen op med din fred nu. Tak fordi at vedkommende bare skal mærke din fred og bare mærke din ånd. Jeg falder bare hellig ild ind over personen fra top til tå. Fyld vedkommende op i Jesu Kristi navn. Far, tak fordi at dit ord det er sandt. Tak fordi du tog alting på korset. Og tak for frihed i Jesu navn. Jeg er ret sikker på, at du højst sandsynligt har mærket rigtig, rigtig meget nu. Og du er bare nødt til at holde fast nu. Brug tid på at takke Jesus. Ikke tak mig, for jeg har ikke gjort noget. Men tak Jesus, fordi han har givet dig lægedom. Hold dig til ham. Lad være med at være som de 10 spedalske Jesus, han fortalte om i Bibelen. Han fortalte om 10, eller rettere sagt, der kommer 10 spedalske hen til Jesus. Han helbreder dem alle 10. Men kun den ene af dem kommer tilbage og takker Jesus. Lad være at være sådan. Vær du den, der kommer tilbage. Vær du den, der giver Jesus tak, fordi det er det, der gør, at du får lov at få din frihed. Så må Gud bare velsigne dig, og held og lykke i Jesu navn. Thank you.